Så er det mig igen. Jeg glemte at optage den her video. Jeg sad og kiggede på Lego i går sent aften midnat. På det der Lego shop. Og fandt så ud af, at mit shoppekredit Mastercard virker på den der Lego butik. Så det er jo lidt farligt for mig. Så jeg har jo engang købt for en dag siden eller sådan noget. En dag siden eller to. Købte jeg, da jeg fik penge, tror jeg, for 400 kroner Lego, fordi når man køber for 400 kroner Lego, så var der gratis fragt, plus man fik en lille Lego-pakke. Så købte jeg sådan en grøn byggeplade, som jeg også kan vise, 25x25 cm. Men jeg har så brug for to, fordi der kan ligge 50x50 cm. Kan der ligge der, men også selv lige ved at tage en tår cola i den sidste video, så kan vi lige fortsætte med det. Jeg har lige bygget sådan en Lego Ninjago figur. Det var så meget sjovt, den er sådan anderledes. Der er alt muligt, der strider og sådan noget, men det er noget børnene de kender fra tegneserier. De kender det fra ligesom de der Ninja Turtles og sådan ting. Så laver Lego jo det der tegneserier, det var ligesom Star Wars og sådan noget. Og Disney, Walt Disneys prinsessefilm og sådan noget, så laver de Lego også. Og den står så her nu. Og det er fordi jeg skriver så hårdt i min keyboard, når jeg gør det, så du kan se, så rykker de. Bare det jeg gør sådan, så rykker bordet. Når jeg skriver på den måde der, så falder kameraet ned, så vælter helt, så skal lige ret. Kameraet skal ikke skrive så hårdt. Men der er der så lidt, men det var hver gang jeg lavede, det var den jeg lavede sidst jo. Og det er min mærkelige bil. Det er fra den der påske, Anders Sand påsken, og det er også fra et Anders Sand blad. Og så det er fra det der Lego Batman blad. Det er det sidste Anders Sand blad sidste uge, det er torsdag i dag, så der kommer. Og den her fra Lego Explorer blad. Det er den der helikopter vi står, det er fra en Anders Sand blad fra julen, sidste jul. Det er også Anders Sandblad. Så jeg har en æske mere nu. En æske mere, det er så 6 timer, for det der, det er sådan en 3-1. Der er 3 modeller ind, det er cirka lave 3 videoer på dansk og 3 på engelsk. Så der er altså masser af videoer, den har kun givet 100 kroner for. Det er cirka nærmest lave 6 timers video, Lego video for 100 kroner så samlet, så det er jo mega billigt jo. Så skal jeg have nogle flere af de der sæt. Jeg var lige ved at putte den der ind, ja. Så, men jeg har så købt for mig, så nu er det altså også slut, fordi det er jo rent økonomisk selvmord, jeg gør. Fordi hver gang jeg køber på min shopkredit, jamen så stiger mit afdrag. Så er der op på 900 kroner om måneden nu. Jeg har hævet og hævet afdrag til min kassekredit med 0,5% om måneden, lige for så kommer lige smule mere penge ind. Så det kan godt være, at jeg skal ringe op og hæve mit afdrag 0,5%. Må lige se, hvad der er. Jeg skal jo ikke shoppe mere nu. Men der er jo Lego der for mange, mange tusind kroner, jeg godt kunne tænke mig. For det der for 10.000 vis af kroner og så. Altså man kan jo lægge for 20-30.000 kroner Lego, men det er der også nogle mænd der gør, de køber jo nærmest for over 100.000 kroner. Altså der er jo voksne mænd, der køber for flere 100.000 kroner Lego. Og så har de, ja de har jo sådan en hel væg bare med alle mulige dyre Lego modeller, de har siddet og samlet så. Det er så min samling her. Det der Lego Ninjago her. Altså sådan en koster altså 2400. Det koster 2400 sådan en der. Det er også den dyreste.
Nej, jeg købte sådan to. Jeg fik også købt sådan en der, tror jeg. Jeg ved ikke, om jeg husker, at jeg fik den med. Men jeg har købt sådan et sæt. Jeg skulle lige op på en, der har købt sådan en der. Til 50 kroner. Det var lige for at komme op på 400. Så har jeg købt to af sådan nogle plader. Det er altså 80 kroner stykke. Det er de der Classic. Jeg vil gerne have nogle flere af de blå der. De blå skal man bruge som vand selvfølgelig. Så skal også have sådan en vandplade. Og så tror jeg også, der er nogle brune, man bruger som ørken. Nej, jeg skal købe nogle af de der classic packs for at få nogle døre og sådan nogle ting. For eksempel den her. Der er en lille smule døre og vinduer, den her pakke her. Jeg ved ikke, om der er alle de døre der. Der er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7, det er ikke sikkert. De kan godt snyde lidt, om der også er 7 døre og vinduer. Ikke? Der er i hvert fald nogle døre og vinduer. Jeg mangler sådan nogle til et hus, jo. Så skal jeg købe døre. De koster så 180. Sådan et sæt, og så kan man få sådan nogle små sådan et sæt med alle mulige løsdel. Men nu er jeg lige i gang med at bygge de der. Nu er min computer crashet. Nu er den låst. Nu kommer der en plæneklipper igen, som irriterer mig. Det har været der allerede før kl. 8 i morges. Der har også været sådan en gadefejermaskine. Sådan en, der kører rundt og fejrer på fortoven og ude på vejen og sådan noget. Kenter på vejen. Nu er min computer crashet. Jeg vil lige prøve at starte den op. Klokken er 10:30. Så, men jeg får købt så for 400 kroner mere. Og der er jo hele tiden noget, jeg godt kunne tænke mig. Så køb de der sæt 3 i 1. Fordi det kan jeg lave en masse video på. Så det var det, som jeg skulle til at vise, men det får jeg så ikke lige lov til. Jo, det kan vi godt. Skal vente et par minutter. Skal lige starte op, men jeg tror en eller anden dag, så starter den altså ikke. Se nu, skærmen er helt sort. Der kom den der. Jeg var også ved at lave noget der. Nej, jeg var ved at lave folder til, jeg var lige sidde og lave det video. Så det var ved at lave de folder der. Så. Og så skal jeg bruge, det kan jeg selvfølgelig også lige gøre. Så skal jeg bruge teksten. Jeg har godt tænkt mig at have 1000 af de der Lego-videoer på engelsk. Jeg skal lige koncentrere mig om det her, så vil jeg lige tage teksten fra. Så jeg skal bruge navnet og nummeret på pakken. Her Lego Ninjago. 30 593, de har sådan nummer, de der sæt, jo. Skal vi bruge det? Så skal vi lige lave en map mere. Eller en foiler, hvad nu det hedder. Jeg skal også bruge endnu mere del til den video. Altså hvis min computer ikke var crashet, jamen så har jeg ikke siddet og lavet det her. Folder til den her, det er noget, jeg pludselig ikke sidder og optage det på video der.
Det er også når jeg er færdig med at optage, det er sådan noget, jeg skal sidde og lave. Jeg skal sidde og bruge mange timer på sådan noget. Køb på kredit. Køb igen på kredit. Jeg har jo lige købt. Jeg har jo købt for 400 kr. Det hedder titlen jo nok, det er det samme. Hvis du laver titler, hedder køb på kredit 400 kr. Og jeg gør det 4 gange, så har jeg, tror folk det samme video og sådan noget. Der er det ikke, fordi jeg har gjort det 2 gange. Jeg skal lige logge på her. Jeg skal lige starte op her. Jeg er så 10:30 nu. Jeg har 9 minutter tilbage. Jeg skal lige starte op et minut mere. Lad os prøve at åbne en ny webbrowser. Musen, jeg kan ikke gøre noget, for musen står sådan der. Når den arbejder, så jeg skal lige have et minut til at stå og starte op. Så, og det har jeg jo forklaret 100 gange, hvorfor jeg ikke kan købe en ny computer. Det kan jeg ikke, fordi min økonomi er jo brudt sammen, jo. Og det gør den jo endnu mere, når jeg gør det der, når jeg køber de, der lige købt for 800 kr. Lego. Så kan jeg gendanne websiden. Så er vi tilbage igen her, hvor vi slap fra sidst. Det er så bare, at den crasher igen om en minut. Nej, det er de der creator 3.1. Det er sådan et sæt, man kan bygge 3 ting i et sæt. Det får jeg da rigtig meget for pengene. Det kan man ikke lige på den her. Men de starter fra 100 kr, men de er så næsten for små. Der er ikke sådan rigtigt. Det er sådan meget simpelt at bygge sådan en bil. Og sådan en, det er sådan meget små ting. Det ligner jo ikke rigtig så meget et fly, jo. Så man kan også købe dem, for man vil hellere have nogle sæt, der er lidt større. For eksempel den, jeg har købt her. Elite, den der ligger oppe på bordet her. Kan man bygge sådan en øjle og sådan en fortids næsehorn. Jeg skal købe den her ule, fordi den er billig. Der er sådan 3 dele, jeg købte den ikke, fordi jeg ved ikke, hvad jeg skulle bruge en lyserød ule til. Men jeg kan bruge det til at lave en masse video billigt. Der er også en med en haj og sådan noget. Jeg kan også bygge det her bare for at kunne lave 5-6 timers video for 130 kr. Tror jeg vil have den sådan en dybdehavsfisk, der kommer min McAfee og blander, så jeg ikke fornyet den 2 år. Det gør jeg ikke, for de koster 700 kr. Om året. Eller 1000 kr. For 2 år og sådan noget. Jeg har ikke penge til sådan noget nu. Jeg skal fornyet min antivirus selvfølgelig. Nå, det er den der, jeg har købt. Jeg skal have købt en mere, fordi de der 3 sæt, jeg har bygget, jeg vil godt have alle de 3. Den har den model nu. Jeg vil også gerne have den, jeg har siddet og bygget på video 2 gange. Og den der, så skal faktisk have fat i 2 sæt mere. Jeg gad så ikke at bruge penge på det nu. At købe. Jeg har købt den her bil, har jeg købt. Den til 180 har jeg købt her. Den ser lille ud, men det er den ikke. Der kan man bygge den der, tror bare den skal være som her. Eller muligvis skal den være sådan der. Nej, jeg tror bare den skal være. Den der er også meget sjov, fordi der kan man have figurerne kan sidde i. Så enten skal den være sådan der på tegningen her. Eller gør dem sådan her. Men den har jeg købt i nat. Der er så også den der løve, kan også købe den til 130 en dag. Så men jeg skal have 2, hvis jeg skal have nogle løsdele selv, så skal jeg jo have 2 sæt, jo. Det er det, jeg har ikke. Og så er der sådan en lille tog, man kan bygge. Kan ikke rigtig bruge det til en Lego-by. Det er bare sådan en, man har stående på en hylde. Så jeg skal også tænke på, at jeg skal noget, jeg kan bruge til en Lego-by. Af biler og sådan noget. Nå,
Og så er der sådan en robot til 230 euro. Og et akvarium, så med det hurtigt, det bliver mange tusind kroner. Men jeg har købt den her husbåd, jeg har købt 270 kroner. Det er det største Lego-sæt, jeg nogensinde har købt indtil videre. Jeg har købt den her lille husbåd, den kan jeg bruge i en Lego-by. Der er en den lille krokodille og sådan noget. Så der er også faktisk at jeg har to sæt. Jeg kunne så godt tænke mig den dock her. Ej, irriterende det der. Og jeg fik ikke lov til mere end det der. Så det er jo sygt irriterende. Så gør den der sådan nogle gange doserne bare. Det er klokken 20, jeg kan ikke nå mere til at starte det hele op igen. Ej, der er igen. Jeg har forklaret hvorfor jeg ikke køber nyt. Jeg tør ikke at have mere afdrag på 300-400 måneder. Altså næste måned har jeg kun 300 kroner tilbage. Det jeg lavede en video om i går jo, at jeg faktisk allerede nu jeg har overført 800 kroner tilbage i det måned her. Så jeg overført 300 af dem til min lønkonto, så er der bare lige et par 100 ekstra. Så de tal jeg kender nu, så er jeg kun 300 kroner tilbage af min førtidspension i juli. Så hvis min YouTube-penge ikke kommer, så har jeg lige overført 300 kroner af de 800 jeg har nu. Altså jeg har ikke brugt de penge, jeg har stadig de der 500 nu, så jeg bruger ikke nogen af de penge der. Og i august har jeg elregning, og så måske er kæmpe stor på grund af den krig i Ukraine. Der stiger prisen på el, og benzin og energi og gas og sådan noget stiger meget, så min elregning stiger jo nok også til august plus. Jeg har 3-4 boligafskrivninger for 1000 kroner, som også kan stige. Kan stige fra 200 om året til 250 eller 300 kroner om året, de stiger jo lidt. Det hele stiger jo lidt efterhånden, som årene går. Det eneste, der ikke stiger, det er min førtidspension. Jeg fik 19 kroner mere udbetalt om måneden her i februar. Jeg fik så det så 10 kroner efter skat eller sådan noget. Yes, men jeg fik så købt for 400 kroner mere Lego. Så det må jeg glæde for det Lego jeg nu engang har jo.